struktureret show. Det var blæer, det var transvestit, Birthe Kjær, det var nøgne mennesker. Det var en blanding af mange ting. Ja, det. De er fra Aarhus. Her er Ground Elements. Deres sagt er, at de alle sammen er akrobater, som elsker at danse og kan godt lide at underholde folk. Så var de et meget, meget smukt billede på den integration, alle taler om, men alle mangler. Videre, det skal I sgu. Der er hele tiden et element af surprise. Munkene, der kom ind, og så lige pludselig blev de her babyer. De gav et element af overraskelse, og så også det, at det var fedt at se på. Det var sjovt. Altså, jeg har fandme ikke regnet med, at jeg skulle se en masse etniske danskere vælte rundt i blæ. Ground Elements har en ungdommelig appeal. Det her det er noget, der vil noget. Det er noget, der hører til en finale. Ground Elements! Du skal jo tænke på, i konkurrencen, der er de altså op i stenhård konkurrence her i finalen i den der disciplin, der hedder dans. Er du tossemanden? Mikkel, har du styr på aftenens grundelementer? Yes, det er talent, talent, talent og talent. Her er Ground Elements! Because at Eugene! Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Kom så, Kjeld. Stetoskop, gummihandsker. Ja, jeg skal nok. Skib, det går, ikke også. Lad os så komme i gang. Where's the kaboom? There was supposed to be an earth-shattering kaboom. Olsen-banden på EPO! Giv et forhold til Ground Elements! Jeg skal lige bede dig om at trække lidt den her vej. Det er jo nærmest ligesom at se en veltrænet Peter Olbæk, det der. Tror det der. Julian, kan du ikke lige... Du ser ud som om, du ikke kan koncentrere dig der. Du Jeg kan overhovedet ikke koncentrere mig. Det er fordi, der er for mange nøgne kroppe. Men Julie, du bliver nødt til at vurdere Ground Elements. Hold kæft, hvor kan I underholde. Det er da helt vildt. I har haft så kort tid til at gøre det her. Jeg er dybt imponeret, og I har lige vundet så mange bonuspoint. Det har jeg altså. Jeg synes, det her var bare topunderholdende. Tak for det, og tak. Mwah! Ja! Martin Hall. Ground Elements. Det er mere dans. Hvad siger du?
Tydeligvis ikke så meget. Jeg er målløs, som Jørgen Gustava Brandt sagde i 1966. Der er æg i mit skæg. Jeg er jo i chok. I ved, drenge, når noget kommer for tæt på heroppe, så mister I mig. Men underholdende, det må man da vist nok sige, det var. Tak. Peter Aalbæk, din kommentar til Ground Elements. Og rigtig selv, så var jeg meget nervøs for jer i aften. I havde ganske kort tid til at øve det. Og det var sjovt sidste gang. Men jeg synes ikke helt, vi nåede stjernerne. Det gjorde vi ikke. Så det er godt, vi gjorde det i aften. Det her, det var jo fortællekunst på et højt plan, og det var ikke så meget som 3 splitsekund kedeligt monotont. Så dyb respekt, alt forbehold, taget retur. Stor kunst. Skal Ground Elements vinde Talent 2008, så sender du en sms-besked med teksten Talent 5 til 1212. Mine damer og herrer, Ground Elements! Mikkel, første gang vi